Det er ganske enestående. Det er første gang, at mange af dem nogensinde bliver vist offentligt, og det er sandsynligvis den eneste gang nogensinde i Danmark og noget sted, at de her tegninger bliver vist samlet. Det synes vi er stort. Og nu er det sådan, at på demokratisk vis bliver udstillingen åbnet, så Terit og Lars og Jan og Søren, de får hver en saks, og så skal der klippes, og når der er klippet, så er det Hvis vi rykker rundt hernede, så kan vi jo lave... Se den ægte vare. Du kan se den virkelig ægte. Oppe i den her størrelse. Ja, men det bliver sådan en indform for os. Jeg vil ikke meget imod sig selv. Er det blitzet 6 gange? Ja. Merci beaucoup pour ça. Écoute, c'est vraiment génial. Limite bien de l'armée. Vi har sindssygt travlt her på Danmarks Industrimuseum. Vi skal jo lave tegneseriefestival, og vi skal lave tegneserieudstilling, Art Bubble og tegneserier for millioner. 100 tegninger på Belgien. Originale tegninger med Tintin og Lulu. Alle de fede, og det er noget, der aldrig har været udstillet før. Det er helt fedt. Du kan være glad for, at du ser mig i livet, og ikke for evigt i helvede, for eksempel. Lige over for idéer her.
Ah,